Hvad så, Habib? Vinder I i dag? Selvfølgelig gør vi det. Super. 3-0. Ja, en kamp her tidligt på sæsonen. Hvad ser du frem til i dag? Jamen, først og fremmest ser vi jo frem til at komme til at spille om point. Nu har vi spillet 8 træningskampe med lidt blandede resultater. Så det bliver dejligt til at spille om point, hvor der er noget på spil. Og det satser jeg på, at vi kan se fra start af her mod Kjellerup. Ah!
Vand er bilen! Jonas, er der første gang? Hvad er der? Det kunne vi også. Ja, det synes jeg umiddelbart var bedre, fordi så har vi de roller, hvor Jens på top, det er bedre, og så have vildt ned, og så, så dybt der er vildt. Jeg har syv ud bag ved dig! Du kommer ind centralt. Aftaler med Frederik. Hvem er det, der ligger på toppen af trekanten? Kom nu, gutter! Ja, det gør du fra start. Det er i orden. Dybt er det på top! Dybt er det på top! Så har vi top. Jonas, du må gerne dybt at have bip på et tidspunkt. Det er godt. Ja. Jens, kom Jens. Kom bare, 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 Jens. Videre! Nemlig videre, videre, videre! Tak, Jens. Vi skulle med, Jonas! Det der! Kom. Ingen frisk spark. Organisering. 15 og hoppræk. Hvad fanden laver Simon Vind nu?
stille op med to angriber nu. Jens, du skal da arbejde næste 10. Vi har sgu ikke holdt det. Kom Oliver. På plads igen! Nu bare op! Glem ham! Kør! Oi! Ej, nu må fandme da holde op! Han er ikke en kold, han er spilafstand! Nu går lige i ryggen af ham! Ja, det er godt spillet der, han ikke. Kom videre, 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 videre! Vi skal presse nu! Videre, videre, Hamid! Kom så! Nej! Yes. Første gang. Mads, kom nu med! Okay. Force him to play back! Good night, TC! Kom med, Mads! Gør det! Tænker Jensen.